I denne her video vil jeg vise, hvordan man laver halvstangsmasker. Man er kommet til enden af rækken, laver en luftmaske, lægger garnet over og trækker igennem, vender arbejdet, tager garnet over, stikker ned i masken, trækker en lykke op og trækker igennem alle 3 masker. Altså garnet ind over, ned igennem begge maskeled, trækker op og hiver garnet eller lykken igennem alle 3. Garnet over, ned igennem masken, trækker snoren op og igennem alle 3. Garnet over, ned i masken, garnet over, trækker garnet med op og igennem alle 3. Garnet over, ned i masken, lægger garnet ind over, trækker masken op, lægger garnet ind over, kører igennem alle 3. En gang mere, garnet over, ned igennem, trækker snoren med op og igennem alle 3. Klipper på garnet, ned i masken, op og igennem alle 3. Ned i masken, op og igennem alle 3. Garnet over, ned igennem, hiv garnet med op og træk igennem alle 3 masker. Så mangler vi lige den sidste, garnet over. Det vil den ikke. Ned igennem, op igen og igennem alle 3 masker. Så har vi en række med halvstangsmasker. De er lidt tykkere, og der er ikke, ligesom fastmasker, så er der ikke det store luftrum imellem her. Der er lidt, men ikke, det bliver lidt tættere, hvor hvis man laver stangmasker, så er der stort mellemrum imellem. Men sådan er det. Sådan laver man en halvstangsmaske.